sammen. I dag vil vi lave en takkevideo, fordi vi sidder her i Doha Lufthavn nu og på vej hjem til Danmark. Ja, og vi vil bare sige tusind tak, fordi I så vores Kina-log. Ja, takkevideo, vi kommer til at have, eller bare lige en hurtig en, om, hvor vi skal sige, at dem, der har fået med vores Kina-vlogs, de skal bare lige have en tak, fordi vi har brugt virkelig meget strøm, batteri og tid og redigering på. Ja. På videoerne. Helt meget. Vi har gjort meget ud af at redigere det. Ja, jeg havde selfie-stang med på kinesiske mur. Ja. Ved I, hvor svært det er, når man både skal sådan klatre og det hele? Det var virkelig. Vi vil også lige sige undskyld for, at der ikke kommer en video i 3 uger. Og turen til Kina, men det er fordi, at det har været spærret hernede, Instagram, Facebook, og YouTube har været spærret hernede, så man ikke kunne komme op på det. Så det var bare lige derfor, det synes vi var ret irriterende, for vi synes, at 3 uger, det var lidt uden videoer. Lidt meget. Ja, men det var lige det, vi lige hurtigt vil sige, ikke? Ja, og så have det godt derhjemme. Ja. Og så... Ja, altså når vi har den her video kommet op, det er sådan først om et par uger, så det er sådan, der er vi jo kommet hjem og sådan noget. Men vi vil også sådan sige, synes I, at vi er gode til at vlogge, kun det vil gerne vide? Vi ved det ikke helt, fordi vi vil gerne lave sådan en vlog-kanal, ikke? Men der er sådan lidt kedeligt, så hele tiden er vlog, så det vil vi også prøve at være. Ja, det vil også prøve at være med, men det er bare, vi ved heller ikke, om vi er gode til at vlogge, om det er sjovt at se at vlogge. Så man helt vil gerne skrue i kommentarer, om det er sjovt, eller vi skal lave sådan en anden video, hvor bare taler til kameraet, det synes vi også er sjovt. Og sådan noget andre videoer og sådan noget. Det er bare, vi måske enten taler for meget, eller så taler vi for lidt, fordi jeg synes godt. Altså, ja, der må være lidt galt nogle gange. Men, og I må gerne lige skrive videoforslag. Hvor er mit hoved rundt lige nu? Ja, I må gerne skrive videoforslag dernede, fordi at vi nogle gange kan vi ikke finde på, hvad vi skal lave og sådan noget. Så ja. I må gerne skrive videoforslag. Ja, og så tusind tak, fordi I så den her takkevideo, og fordi I så det Kina-vloggen, og så ses I i vores næste video. Nej, vores næste Kina-haul. Hej!